Dygtig. Det var godt. Ja. Dygtig. Det gør ikke noget. Nej, nu skal du ikke skræmme ham. Kan du godt se det? Ej, for helvede, du er fat svag, Olsen. Det står helt Det stille. gør ikke noget. Det gør ikke noget, Olsen. Skal da se. Ja, det var godt. Ikke noget. Dygtig. Det var godt. Det er ligesom den sten i vandet. Nu har jeg haft den over. Udsend. Udsend. Så tager vi den herop. Du må se, der er ikke noget til, at han bliver sådan en lille smule. Vi er jo ikke særlig rare. Eller det. Man kan godt føle, det er bare så sjovt. Hvad vil du? Ja, det ser sjovt ud. Det gør det. Det medgiver jeg. Ja, det er for sevan. Det er voldsomt dybt knoren, han har. Ja. Ja. Hvad finder du? Er det bedre? Oha. Jeg tror, han er dansk folkepartier. Alt, hvad man sådan ikke ved noget om, det er pissefarligt. Ja. Ikke kender til. Det er ligesom pladehyrerasser, der kører på stenen. Eller noget. Ja. Den er pissefarlig. Jeg mener, det kan man da ikke beskylde for at have øjne i hvert fald, så det er da ikke det, han er bange for der. Dygtig. Det var godt. Dygtig. Ja, dygtig. Kan du se den? Kom se. Kom. Dygtig. Dygtig. Det gør ikke noget. Dygtig. Så fint. Kom. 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 Udsæt. Kom så. Kom. Kom. Helt ærligt, det er en lille garnnøgle. Ikke også? Se, hvor der står. Klar til en hurtig tilbagetrækning. Kom så. Nej, kom. Olsen, kom. Det kan ikke blive ved med. Kom nu. Det bliver en lang aften. Kom. Kom nu. Dygtig. Det er lige så til, at du skal rende bare. Dygtig. Det var godt. Ja. Dygtig. Det gør ikke noget. Nej, nu skal du ikke skræmme ham. Kan du godt se det? Ej, for helvede, du er fat svag, Olsen. Det står helt Det gør stille. ikke noget. Det gør ikke noget, Olsen. Skal da se. Ja, det var godt. Ikke noget. Dygtig. Det var godt. Det er ligesom den sten i vandet. Nu har jeg haft den over. Udsend. Udsend. Så tager vi den herop. Du må se, der er ikke noget til, at han bliver sådan en lille smule. Vi er jo ikke særlig rare. Eller det. Man kan godt føle, det er bare så sjovt. Hvad vil du? Ja, det ser sjovt ud. Det gør det. Det medgiver jeg. Ja, det er for sevan. Det er voldsomt dybt knoren, han har. Ja. Ja. Hvad finder du? Er det bedre? Oha. Jeg tror, han er dansk folkepartier.
Alt hvad man sådan ikke ved noget om, det er pissefarligt. Ja. Ikke kender til. Det er ligesom pladhyrerasser, der kører på stenen. Eller noget. Ja. Den er pissefarlig. Jeg mener, det kan man da ikke beskylde for at have øjne i hvert fald, så det er da ikke det, han er bange for der. Nå. Dygtig. Det var godt. Dygtig. Ja. Dygtig. Kan du se den? Kom se. Kom. Dygtig. Dygtig. Det gør ikke noget. Dygtig. Så fint. Kom. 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 Bosse, kom så. Kom. Kom. Helt ærligt, det er en lille garnnøgle. Ikke også? Se, hvor den står. Klar til hurtig tilbagetrækning. Kom så. Nej, kom. Olsen, kom. Kom. Det kan ikke blive ved med. Kom nu. Det bliver en lang aften. Kom. Kom nu. Dygtig. Det er så til, skal du rende bare. Kom. Dygtig. Kom så. Stadig den gamle hold. Ja. Kan du huske, hvor lang tid det tog med din autostol? Der var han jo død ret for den der blomstrede autostol. Den måtte jeg kaste chips på. Og der gik 2 dage før han kunne tage den. Kom så. Olsen. Her til mor. Her til mor. Her til mor. Nej. Her til mor. Nu behøver han jo ikke blive forfulgt med nyt garnnøgle.